Når vi tager bussen fremtiden rundt, så skal vi beskæftige os med kunstig intelligens, med blockchain, med 3D-print, automatisering, robotter, fremtidens strategi, fremtidens måde at organisere sig på. Det skal vi med førende eksperter i bussen. Og på vejen rundt Danmark, Tyskland, Holland, England, der skal vi besøge førende virksomheder som Universal Robots, som Legos X-Lab, Airbus, Autodesk, Ramlab, Rotterdam Port, alle mulige fantastiske interessante steder. Så vi glæder os til at se dig, og du tager med os på strategitur fremtiden rundt 5 dage til oktober.